Godmorgen, og velkommen til den her video. I dag, der er det, I sidder nok og tænker, at det er godt nok lang tid siden, vi har set dig noget. Ja, det må jeg anerkende. Det er det måske lidt lang tid siden. Så i dag, så laver vi simpelthen den her video. Vi har noget perfekt sommervejr, op til 30 grader. I ved, jeg elsker sommer. Jeg skal starte med at spise noget morgenmad. Jeg har lavet nogle bananpandekager, så har jeg noget mælk. Og efter det, så har jeg tænkt mig at gå hen og træne lidt. Og så har jeg måske nogle forskellige ting her rundt om huset, jeg skal gøre. Og her om faktisk ikke så lang tid, så har jeg til Kroatien på sommerferie. Og der skal jeg nok filme nogle videoer. Jeg lover, at der kommer nogen op, fordi de andre år, der har jeg ikke været lige så god til at få redigeret den. Så jeg har måske lidt mistillet til mig, at jeg kommer til at gøre det, men bare rolig. I år, der skal jeg nok gøre det. Det lover jeg. Så jeg starter med at spise noget morgenmad, og så må vi se, hvad dagen ellers bringer. Så har jeg fået spist noget morgenmad, og jeg er kommet herhen i garagen, hvor vi har vores lille ydmyge træningsrum, hvis man overhovedet kan kalde det det. Så jeg tænker lige, at vi viser lidt rundt herinde. Så den nyeste tilføjelse og det fedeste i min mening i det her træningsrum, det er en bænk, som vi har fået købt. For jeg tænkte nemlig, som den største pumper jeg er, at jeg havde brug for det mest mandlige træningsgrej i garagen. Så vi har købt os en bænk. Ej, jeg er ikke så stor en pumper. Kun lidt. Og jeg vil sige, at jeg er tilfreds med den, selvom det ikke er den mest steady i hele verden, så er det jo ikke fordi, at bænker 200 kilo. Endnu, i hvert fald. Breaking news got me breaking. I was present, hopeless, praying. Struck down at 20, plenty left to put behind you. You ain't peak, devil's peaking, now they speaking about you, leave it alone. Hope you grinning while you watch your bros. On some soulful sunny shit to brighten up a wounded soul. Honest, you the penny, pick it up like shit. Disagree, don't tell me. Så simpelthen er jeg tilbage fra træning, og jeg skal i bad, men før det, så skal jeg lige spise noget mad. Det rimede, haha. Og I tænker sikkert nu anden, du ser godt nok wifi, når du laver sådan noget mad, og det kan jeg også godt love jer for, det er jeg. Det her, det er råbrød med mozzarella, med æg og avocado. Det er rimelig lækkert, og jeg skulle også gerne mene, det var forholdsvis sundt. Og derfor så har vi noget, der er lidt mindre sundt. Noget kakaomælk. Det er faktisk en rimelig god træning, må jeg sige. Så jeg skal lige have noget mad i kroppen, og efter det, når jeg har spist, så skal jeg lave noget, der er lidt mindre fedt. På grund af her om 2 dage, der skal vi faktisk på ferie til Kroatien. Og vi har egentlig en swimmingpool ude i haven, som skal tømmes. Og jeg er alene hjemme. Det betyder, at det er mig, der skal tømme den. Så ja, jeg får spist. Ser måske lidt YouTube, et eller andet. Og så går jeg ud og rengør poolen. Så er jeg simpelthen kommet udenfor til poolen. Det er den her. Det er ikke lige den største i hele verden, men jeg har fundet en kost frem. Og ikke desto mindre, så skal jeg til at rengøre den en lille smule. Jeg skal til at tappe vandet ud af den. Very nice. Sei quasi fatta per me. Dipinta per me, Claudia. Però confesso che tu mi piaci di più, Paola. Di tutte e tutto mi va, la la la, sempre. Non so decidermi mai, mi trovo perciò nei guai. Så som I kan se, så er jeg simpelthen kommet ud på en lille aftentur på min Vespa. Og til nogle af jer stærke seere, hvis I har fulgt med på kanalen, så kan I se, at det ikke er den samme Vespa, som jeg havde før. Det er nemlig en mørkegrøn Vespa nu, og den gamle, den var hvid. Og ja, den helt simple forklaring på, hvorfor jeg har fået en ny, er egentlig, at der skete noget med den gamle. Den blev totalt skadet. Og så tænkte jeg, at jeg kunne virkelig, virkelig godt lide den gamle. Jeg elskede at have Vespa, fordi det gav mig virkelig noget frihed og man var ikke begrænset til at hele tiden at skulle tænke på offentlig transport eller ens forældre og sådan noget der, så jeg tænkte, så ville jeg gerne have en til. Så derfor så er den anderledes, men den giver mig præcis samme glæde og præcis samme frihed som den anden. Og ja, så valgte jeg egentlig at komme ud på grund af, at det var fantastisk vejr. Altså, der har været 30 grader hele dagen, og der er smuk solnedgang nu, som måske også kunne se på de dækbilleder, som jeg skød lige før. Så ja, jeg kørte ud til landet her. Marker i 360 graders omkreds. Det er skønt. Og en ting, som jeg nok burde address, hvis man kan sige det, det er jo, at jeg ikke har lavet særlig mange videoer på det sidste. Og bare roligt, jeg er ikke stået på YouTube. Der er en del venner og også noget familie, der har spurgt mig, jeg var stået på YouTube. Og det kunne jeg ikke drømme om, i hvert fald i det her tidspunkt i mit liv. Fordi at jo, jeg må anerkende, jeg har ikke oplevet det så meget de sidste par år, men når jeg virkelig kommer i gang med at lave videoer, så nyder jeg det virkelig, og jeg elsker virkelig at optage og filme. Men der er sikkert også en masse af jer, der måske ikke ved, hvad jeg laver her for tiden, så det tænker jeg måske at forklare lidt om. Som nogle af jer vidste, så har jeg jo gået i folkeskole i 10 år, og det blev jeg faktisk færdig med sidste år. Og så startede jeg egentlig på gymnasie. Og det er faktisk meget underligt for mig at stå og sige, at jeg går på gymnasie, på grund af, at det er virkelig underligt for mig, fordi da jeg gik i 2. og 3. klasse, der kiggede man op til 9. klasse og tænkte, uff, de må mindst være 20 år gammel. Ja, da matematikken den virkede ikke så godt, dengang kan man godt mærke.
Men man kiggede, og så tænkte man, åh, de er mega store, gymnasiet det er lang tid og sådan noget der. Og nu står jeg her som 16-årig og går i gymnasiet, det er mega underligt at tænke på. Men ja, det gymnasiet, som jeg starter på, det hedder Sorø Akademi og ligger på Vestjylland. Og der går jeg desuden også på kostskolen, det vil sige, at jeg bor på skolen. Så ja, det er egentlig det, jeg laver her for tiden, det er min uddannelse for de næste 3 år, nu kun 2 år, fordi jeg er faktisk lige blevet færdig med 1. G. Og det er jo sommerferie nu, så når sommerferien er over, der skal jeg til at starte i 2. G. Som er endnu mere mærkeligt for mig at sige, at jeg skal til at starte i 2. G. Lille Nordin, som faktisk ikke er så lille mere. Nu er jeg jo blevet ret høj. Gennemsnitshøjden på verdensplan. Ikke i Danmark endnu, den er lige 10 cm mere end mig, men vi skal nok nå det, bare roligt. Så ja, det er en STX, jeg har taget en gymnasiel uddannelse, som tager 3 år, og mit første gang til ved, at det har været rigtig, rigtig fedt, så jeg glæder mig i hvert fald til resten af min gymnasietid også. Men ja, ellers tror jeg egentlig ikke, der var så meget at sige i den her video. Jeg begyndte at poste lidt på Instagram, så hvis I gerne vil se lidt mere til mig ud over YouTube, så skal I gå ind og følge mig der. Jeg hedder Nordin Officiel. Så ja, igen, mange tak fordi I så med, og så håber jeg egentlig, at vi ses i en af mine næste videoer. Hej hej.